Jamen, når jeg ser på billedet, så, så kommer jeg til at tænke på det at føle sig forandret. Det at komme hjem fra krig og føle sig forandret. Soldaten der ligger på sengen, og han holder, jeg forestiller mig, det er hans kære, han holder i hånden. Og det er så velkendt, så trygt, hele det der rum, og den måde, hun sådan sidder med den her bog og læser, og de holder sådan blidt hinanden i hænderne. Det er så velkendt, og samtidig så kan man ligesom fornemme hans forandrethed. Hans det der sådan lidt blik, der kigger ud i luften, mens han ligger der på sengen. Og man forestiller sig, at der er ro eller sådan i det der rum der, og samtidig så foregår der en masse bag hans øjne, for hans blik. Det er ligesom den følelse, jeg får, og hvor at ja, det får mig til at tænke på min egen følelse af, at altså hvordan jeg selv kom hjem fra krig og hele den der følelse af, at det var så velkendt det hele. Jeg kan huske, at vi står i lufthavnen, og en af mine kollegaer, han tager mig sådan i nakken, og så siger han sådan, vi er hjemme nu. Og vi var sådan meget begejstrede og havde sådan en følelse af at være uovervindelige. Altså vi havde klaret det. Og så kommer jeg ud af døren, og der møder min familie og mine veninder mig. Og så kan jeg huske, at min nevø, som på det tidspunkt er omkring, jamen han må have været, han kunne i hvert fald ikke gå, før vi tog afsted. Og pludselig så går han mig i møde, sådan stavrende. Og de der 6 måneder blev ligesom meget tydelige ved hans tilblivelse. Og lige pludselig kunne han fra at ikke have kunne gå, så kunne han lige pludselig gå. Og det der uskyld, der var i ham. Jeg kan huske, at jeg havde sådan en følelse af at være forandret, og også på en eller anden måde en lille smule, jeg ved ikke om det, altså min uskyld var i hvert fald væk. Altså jeg havde set noget, jeg havde været vidne til noget, jeg havde oplevet noget, som den trygge hverdag ikke kunne spejle og ikke havde noget af, kan man sige. Umiddelbart første gang jeg så billedet, der kiggede jeg bare lige sådan hurtigt hen over det. Og så kunne jeg så se, at de ansigter, der ligesom var på vej fremad, de ser ikke særlig glade ud. De ser faktisk sådan lidt mere forbavset ud og bange på en eller anden måde. Og det minder mig lidt om min egen første føling, jeg havde. At det var også det var også med frygt i øjnene, men man fortsatte jo fremad, for det gjorde vi jo. Og selvom at det var første gang, at kuglerne de ligesom fløj hen over hovedet på en. Og jeg kan se på billedet her, at de også er sådan lidt såret på en eller anden måde. Altså de har et eller andet i deres blikke. Der er alligevel et eller andet, der er ked af det. Og fjenden på billedet, kan man se, det er jo samme tilstand, de er i. Og det tror jeg egentlig også, at talibanerne de havde det om os. Altså, de var sgu heller ikke helt trygge ved at leve fremad mod os. Og bagerst på billedet, der er der så ligesom sådan en bakketop, og det minder om high ground. Og den stilling, den søgte jeg til kampvognene,
Jeg gik derop i 8 timer, tror jeg, i bane sol med en forester, minesør, som der kunne have været ude på Moesgaard Museum, en gammel en. Men den var jeg specialist i, og den kunne jeg godt finde minerne med, men de havde udviklet en ny form for miner dernede, non-metal IEDs. Det siger lidt sig selv i ordet, at der er ikke noget metal i. Der er i hvert fald minimalt med metal i. Der er selvfølgelig noget i detonatoren, men så lidt metal i som muligt, så mine søger næsten ikke kunne fange dem. Så det var lidt at gå og søge lidt i blinde, men så da vi kørte derfra, så kørte vi så på en ID derop. Og der sad jeg inde bag bilen. Og den støvsky, jeg føler, man kan se derpå, det minder mig om det sidste, jeg kan huske, inden at jeg bliver hævet ud af bilen. Og ligesom bliver transporteret væk derfra på sådan et spineboard, sådan bræt, hvor jeg nærmest ligger helt spændt fast til. Og bliver så fløjet væk derfra i en Black Hawk helikopter. Og det er også som om, at der er et eller andet silhuet midt i billedet, hvor jeg faktisk kan se lidt den helikopter, der jeg flyver afsted i, for sådan et andet perspektiv. Kommer ind på Camp Bastian og får klippet alt mit tøj af og ligger på et operationsbord. Får stukket to fingre op i røven for at se, om min muskel den reagerer, som den skulle. Og det gjorde den heldigvis, men bliver så ført videre ind til røntgen. Og man kan så konstatere, at jeg har slået mit haleben skævt. Men det var ikke nok til at slå mig ud. Jeg fik 14 dages genoptræning i den store lejr dernede, indtil jeg kom tilbage i fronten igen. Jeg kom dog ikke tilbage til Armadillo, hvor min kammerat, jeg havde trænet med i 2 år. Det gik, jeg kom sammen med en anden gruppe med nogle andre ingeniører. Og så kommer jeg i tanke om den første samtale, jeg har med min næstkommanderende gruppen over en satellittelefon. Og han fortalte, at de bare fortsatte frem derude, og de har fået en anden mand til ligesom at tage min rolle op, så jeg skulle bare koncentrere mig om at for at få det bedre. Eksplosionen over til højre billedet, der synes jeg faktisk, at det genkender jeg fra en logkøj, vi havde på Hyper One, hvor jeg kører som vognkommandør på det fjerde køretøj. Og det er omkring 4 måneder hen i min udsættelse. Det forreste køretøj, Romeo 1-1, de kørte på en bombe, der var gravet ned under asfalten. Der var vurderet til 250-300 kilo. Og den støvsky, den er meget autentisk med den, som jeg ligesom blev mødt med. Og mine 3 kammerater, de dør i bilen. Og jeg får koordineret sikringsretninger og får åbnet lugen til PMV'en, så vi kan få en ingeniør ud og søge en sikker sti derovre. Og så blev vi så efterfølgende vi bliver så efterfølgende overtaget af Bravo-køjer, der kommer ud og ligesom tager over derude. Og vi får så kørt tilbage til lejren, hvor vi så har en debriefing. Og
Og det var som om, der gik det op for os, at vi lige har mistet tre kammerater, vi lige har stået og hygget med, inden vi skulle ud på den her patrulje. Ja, maleriet der, det sætter mange tanker i gang, men det minder mig mest alt om en situation, hvor jeg for 15 år siden skulle udsendes, og det var så min tredje længere udsendelse, skulle udsendes til Afghanistan. Og jeg havde oplevet en hel del før, også omkring Afghanistan, men jeg skulle udsendes sammen med en masse unge mænd og kvinder, som ikke havde været udsendt tidligere. Og det var deres oplevelse, som egentlig betød rigtig meget for mig, og som jeg ser i det billede her. For de kom jo fra det danske trygge verden, med al deres optimisme og tro på, at det hele nok skal gå, og sundhed og deres behov for kammeratskab og behov for tryghed. Og de skulle så ud i en utryg verden. Og det er også det, jeg ser i det billede her. Jeg ser nemlig, at den flok, der sidder på ladet af kernen her, det er det danske reservister, som er blevet revet ud af deres almindelige verden, for nu skal de i krig. De ved ikke, hvad det er, de går ind til. De er måske lidt utrygge ved det. De forstår måske ikke engang meningen med det, de skal ud i. Så for dem, og så for de soldater, som jeg var udsendt med i Afghanistan eller andre steder, Der var det de basale behov, de umiddelbare behov, som var vigtige. Det var der fokus på. Det var mad, det var drikke, det var anerkendelsen hjemmefra, som vi også ser på billedet med både med børnene og konen og bunden, der hjælper der. Og så var det kammeratskabet. Det betød rigtig meget for soldaterne i Afghanistan. Det betød meget for dem. Og det er også illustreret på billedet her med ham, der sidder øverst og vinker til sin ven, og så det, at de er samlet på en vogn. Jeg har også set det i min familie, fordi i min familie, vi kommer fra Sønderjylland, altså hvor vi er kongetro, danskere, positive, og vi bakker op om det danske, men sønderne i familien er blevet tvunget i krig flere gange. 1848, 1864, som vi ser her, som de her reservister, og 1916, hvor to af de unge sønner blev tvunget i tysk tjeneste i 1. verdenskrig, med fatale konsekvenser for storebror, som mistede livet, og lillebror, min morfar, som kom hjem med ar på sjælen, og det har han så døjet med gennem sit liv. De tog afsted som dem her, og vidste ikke, hvad det var, de gik ind til. Men for dem, der kan jeg læse i de breve, som familien har liggende, at det betyder også noget for dem, med at få noget mad, noget drikke, være sunde, de umiddelbare behov, og så anerkendelsen og opmærksomheden hjemmefra og kammeratskabet. Og det viser billedet her.